I sidste episode endte vi med, at vores hold så således ud, som I kan se på skærmen her. Vi mangler kun at få opgraderet 2 sølvspillere endnu til non-rare guld, og så kan vi begynde at opgradere til rare guld, som også er det sidste stykke, vi mangler, inden at vi kan færdiggøre serien her. Så det går egentlig rimelig godt indtil videre sidste episode. Der var også en del upgrades, vi fik. Så ja, alt i alt god grund til at være positiv. Ikke mindst også, når man selvfølgelig bare kigger på de spillere, altså kvaliteten af spillere, der er. Det ser rimelig decent ud, faktisk. Så ja, altså, om ikke andet. Lad os da bare komme i gang med første kamp i den her episode. Og så vi ser i holdet, vi møder. Oh shit, det er et godt hold. Damn. Ja, det kan jo umuligt den godt, det her. Det kan jo umuligt den godt. Ja da. Ikke offside her. Bergwijn ind i banen. Højreskår i den. Kom nu, mand. Det er så vigtigt, det der. Det er sidst af Lukaku oven i købet også. Så det er en opgradering, der er sikret der. Ligegyldigt hvad. Åh, det er så godt taget, Golini. No fucking way. Hallo? Oh my fucking god, no way, den gik ind den der! Okay, så jeg starter med Tuan Sebe, der literally ikke tager bolden med. Derefter, så står min modstander og giver mig bolden, og min spiller, han vælger at stå og kigge og tænke. Ja, jeg tænker mig at tage den. Hold nu kæft, det er så fucking til grin, det der, mand. Hvorfor har vi ikke Lukaku med? Han er her. Katten er feltet. Får den her, Lukaku. Højrebenet prøver vi da. Ui. Det er godt spil, det her. Lukaku tager lige trækket udenom, Lukaku. Oh my god. Det bliver lige en tand for langt. Ui. Tæt på, vi scorer på det efterfølgende hjørnespark. Men var det Bergwijn? Det tror jeg, det var. Lad os prøve at lægge den ind på Lukaku den gang måske i stedet for. Ah, så bliver det noget lort. Så er vi kørt her. Holdt sådan noget døje. Ja tak. Asti afsted. Lukaku får den her. Og til venstre benet Lukaku. Der skal være mål. Kom nu, mand. Altså, du er den bedste spiller på holdet. Du sparker som en sæk kartofler. Det var da utroligt. Kan hætte til den til gengæld. Det kunne heller ikke. Det kunne heller ikke. Fri hætter. Hætter lige på målmanden. Så er vi kørt. Steve Bergwijn. Lækkert. Lægger den af her, Lukaku, den skal da bare prøves ud fra. Come on, Lukaku. Øj, der var knald på. Hvordan er det overhovedet? Hvordan er det muligt, hans bundmand egentlig tager den der med en hånd? Det er sådan ret imponerende. Lidt ville han ikke brækket sådan sit håndled, men fint nok. Øj, det er så læst. Lægger den her, Bergwijn. Afslutningen. Oh my god, igen. Vi har så mange gode afslutninger ud fra, men målmanden, han snupper altså bare alt derinde. Han er fandme skarp. Godt spil det her. Lukaku, afslutningen. Ja, den mangler bare lidt mere. Sanson kan ikke sådan rigtig helt følge med. Tuan Sebe, det er et godt træk. Fair play. Afslutningen, den bliver heldigvis snuppet. Sådan der. Hotsnodøje. Nej, det var Soumaré. Sanson. Lukaku. Trækket der. Lukaku, ja tak, mand. Kom nu. Vi vælger at tage den sikre. Vi kører den mega, mega tålmodigt hele vejen igennem. Afleveringer frem og tilbage. Og så, når muligheden er der, tager vi trækket. Og Lukaku, han banker den der op i krogen. Det er også på tide, at han valgte lige at ramme målet. Eller det har han sådan set gjort, men han valgte sådan at skyde uden om målmanden. Øj, det er sidste mulighed nu. Sidste mulighed. Come on. Og så, ja, hans forsvar står sådan, okay, hallo? Okay, fair nok, bliver fældet af der, hans forsvar, han havde sådan 5, der bare stod og omringede Lukaku, det er svært at gøre noget. Men wow, vi får en 2-2 her, right, 2-2 ender kampen, altså, det vil sige, et mål at teste Lukaku, lige med 2 opgraderinger, hvilket vil sige, vi officielt nu kommer der til et fuldt non-rare guldhold, og så kører vi altså med de rare guld bagefter, hvilket bliver fucking fedt. Så ja, Tuan Sebe,
Og er det Rico Henry, han hedder? Ja. Det var decent, Henry. Jeg bliver overrasket, hver gang jeg ser, han har 91 pace. Det føles som, han har sådan 70, men oh well. Tuan Sebe har været fucking beast for os, så fair play til ham. For det selvfølgelig, men ja, vi skal da have to nye spillere ind nu. Og byde samtidig velkommen til de to nye spillere ind på holdet. Først og fremmest Ben Godfrey fra Everton. Han har rigtig, rigtig god pace. Og samtidig forsvaret fysik ved siden af os. Så den mand, han kan umuligt skuffe, tænker han. Kan umuligt skuffe. Og på venstre bakken har vi hentet Junior 4 på. Der var ikke sådan det vildeste udvalg. 4 på var sådan et rimelig safe choice, tænker jeg. Det var enten ham eller Maxwell Cornet. Så vi går med 4 på igen. Allround, fint kort. Tænker ikke, at det bliver sådan det helt vilde. Men om ikke andet, faktum er nu, at ligegyldigt hvad, hver eneste gang vi skal ud og lave en opgradering fra nu af, så kan vi få hvem som helst rare guldspiller fra Premier League. Se, det bliver fucking vanvittigt. Og ja, skal vi ikke bare hoppe ud i den anden og sidste gang i denne episode og se, hvad det kan blive til. Holdet vi står overfor, det har vi her, som I kan se. Hold nu kæft, det er et godt hold. Og han har selvfølgelig også Kim Pembe. Ja, det bliver så sjovt. Godt spillet her, Bergwijn. Ligger den ind der til, hvem end det var. Benrahma, tror jeg det var. Der skulle, det er lige før jeg siger, der skulle have stået 1-0 der. Okay. What? Hvem hvad? Ej, jeg vil faktisk gerne have set langsomt gengivelse. Jeg har så mange spørgsmål. Lækkert. Lækkert. Lukaku afslutningen, mand. Oh, det er fucking utroligt. Det er simpelthen utroligt. Jeg har aldrig gået ind dem der. Vi prøver at stresse ham med, med målmand. Pis, det virker ikke. Prøv at lave en anden taktik. Det er desværre 2-0 til min modstander. Se, jeg har egentlig håbet på, at jeg skubbede op, og sådan resten af mine spillere ville fatte, at jeg prøvede at trække os af den. Det gør de ikke rigtigt, desværre. Kom on, Lukaku, det er nu. Det er nu. Lol, okay, det er faktisk nu. Oh my god, det er kommet meget. Oj, Lukaku, det er nu. Oh my fucking god. Det er så fucking langt ude, det der, mand. Hvordan er det overhovedet muligt? Jeg forstår ingenting af det her spil nogle gange. Thank you. Der var faktisk, okay, jeg tror faktisk, der var offside der. Endelig, mand. Så skulle han på den der. Bro, vi har sådan 40 chancer i den her episode med Lukaku. Vi kunne have scoret, altså han kunne have scoret 10 mål eller sådan noget. Det er jo helt ekstremt. Så skulle han på den der. Jeg troede det, der var offside, så jeg var bare sådan, at der endelig scorer vi og sætter offside. Det var der fandme ikke. Det var eddermame på tide, det der. Okay. Oh my. Okay. Altså jeg elsker bare, at jeg ikke kan få lov til at styre den spiller, jeg gerne vil. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der har problemer i FIFA 22. Jeg har haft det sådan hele året med player switch. Jeg sidder og fucking trykker L1 5 gange. Skifter bare ikke til nogen af mine centerbacks, selvom ja, det er ligesom dem, jeg gerne vil styre. At han så lige får bare posten der. Men det er jo sådan set ligegyldigt, at jeg har tabt kampen anyways. Men altså, er du sindssygt, alt går med ham i den her kamp. Det er faktisk ret vildt. Okay, det er et godt indlæg. Fair play. Okay, wow. Fair play. Det er faktisk et godt mål. Det er faktisk et godt mål for en gang skyld. Og med det bliver der fløjtet af, det er 5-1 med mine modstandere samlet i den her kamp. Vi får det enkelt mål med Lukaku, det betyder en enkelt afgradering, hvilket er faktisk rimelig lækkert. Jeg vil sige, alt i alt, den her kamp var bare sådan lidt en kombination af, at mine modstandere havde et fucking langt bedre hold, end vi havde. Og så samtidig selvfølgelig også bare det, at sådan literally, sådan lige omtrent, alt gik med ham. Så ja, det kan ske nogle gange, men den enkelte mål Lukaku, en enkelt opgradering, det skal vi da lige have lavet. Jeg tænker i hvert fald, at den ene opgradering, vi skal have lavet, er så oplagt at få op på de offensive pladser hurtigst muligt. Og jeg vil sige, Bergwijn har faktisk været sådan rimelig decent for os so far. Hudson-Odoi er knap så meget, har været faktisk mildest talt utrolig skuffende. Ikke jeg forventede det helt store, kan man sige, så skuffende måske er lidt hårdt sagt, men vi skal i hvert fald følge tak til ham, og samtidig byde velkommen til den allerførste rare guldspiller på holdet her. Vi starter så ud med et brag, det er Rafinha fra Leeds. Det her kort er oh my days, 82 rated, 91 pace, 84 dribling, selv skud, aflæring og fysik har en decent stats i,
Og så har han altså 4 stjerner skills og 4 stjerner svag fod. Og manden er jo bare, jamen, dyrk den udholdenhed. Okay, jeg tror faktisk, den var højere. Lol. Er han kun 4 hvis udholdenhed? Det er stadig decent. Jeg skulle lige til at sige, jeg troede, den var sådan 90+. Men anyways, faktum er i hvert fald bare, han er sindssyg, og han kommer til at være vanvittig for os. Håber jeg i hvert fald nu. Selvfølgelig se, men må ikke, han kommer til at blive et vildt indkøb i hvert fald. Det har jeg meget svært ved. Jeg har meget svært ved at tro på andet i hvert fald. Men jamen, det så var det så det for den her episode her af Lukaku's Adventure, mine damer og herrer. Så man kan sige alt i alt, den første kamp var faktisk en rimelig fed. Masser af fart over feltet frem og tilbage hele tiden. Og en kamp, vi måske egentlig godt kunne have vundet. Den anden kamp, det var legit bare sådan. Da dommeren for det var bare sådan lidt, thank fucking god. Fordi det var bare en af de der kampe der, hvor man ikke kan gøre så meget. Så det er, hvad det er. Men i hvert fald for nu er der ikke andet at sige, end selvfølgelig som altid, tusind tak fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyttede den video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.